Thank you.
대망해야 되는 건강 사람들 앞에서 altså, skal vi, altså, hvis vi nu ser her, hvis du tager din stav frem, og hvis vi så forestiller os et lyn i panden, fordi og de her smukke unge mennesker, jeg tænker sådan, at når man tænker på ude i verden med forurening og alt det her, når jeg ser på det her, hvis det er en del af vores fremtid, så skal det sgu nok gå. Men når vi engang står ved verdens ende, og det hele skal gøres op, hvem er den største filmkomponist nogensinde? Så tror jeg, vi er enige om, er vi ikke? Indtil videre. Indtil videre, så er det en mand over 90 år gammel, der hedder John Williams. Hvad den mand ikke har komponeret, jeg nævnte jo også lige før, Indiana Jones og Star Wars, Dødens Gab. Og så var han jo en ret vigtig faktor i, at Harry Potter-filmerne blev den succes, de gjorde. Nå, måske vil det nok lade være. Så jeg er glad for, at I lige har et lille skridt magi, eller noget støv, vi kaster ud over os,